Pedersen, i morgen der møder vi Vejle herude på DS Arena. Hvad forventer du, det bliver for en kamp? Ja, men meget lige alle de andre kampe. Meget tæt kamp, som det er i vores rækker. Der er kamp om hver eneste point, og det er, jeg har sagt det før, det er charmerende at spille i sådan en turnering, hvor man ikke ved, hvordan resultaterne de falder ud. Hvad er ligesom opskriften til en sejr mod Vejle i morgen? Jamen, det synes jeg heldigvis, at vi har vist gode præstationer på hjemmebane, og det gør vi også mod HK sidst. Vi formår dog ikke at lukke deres stærke defensiv op, men egentlig spiller vi, der laver vi taktisk en god kamp mod HK. Det munder så bare ikke ud i mål det her gang, og det, så må vi tage en 0-0 også. Vejle, de har jo hentet en hel del spillere ind i det her sommertransfervindue, også mange udlandske spillere. Hvad tænker du om dem, de har fået ind? Jamen, jeg bemærkede jo, at fra at de stillede med rigtig mange udlandske spillere i starten af turneringen, så jeg den seneste kamp op i Skive, hvor der kun er tre udlandske med, så kan du sige, at det var, der var fire med, hvis du tæller færingen med som udlænding også. Så de har ændret lidt på det. Så nu må vi se, hvad de stiller med mig også. Det er også været hold, der ændrer opstilling og system efter, hvad modstanderne de skal møde, så det må vi vente og se i morgen. Efter morgendagens kamp mod Vejle, så har vi mødt alle holdene én gang og en tredjedel ind i sæsonen. Hvordan lyder din evaluering indtil nu? Ja, men altså, hvad her det? Jeg synes jo egentlig, at når kampen er spillet, så er det ikke sådan, at vi kan stå og tude over, at vi ikke har flere point, fordi at vi ligger der, hvor vi og har de point, som vi har fortjent. Og det der i hvert fald bliver udfordringen i runde 2 og også i runde 3, det er, at de hold, der skal stikke af toppen, de skal lægge på, og der skal vi helst være en af dem. Altså, at man ser, at vi bliver bedre, end at når vi har spillet 22. runde, så skulle vi gerne gøre den status, at holdet er blevet meget stærkere. Hvor mange points det så kan tage, det er altid svært at spå om i så tæt en række, men vi skal i hvert fald kunne se, at holdet er blevet stærkere end de første 11 kampe. Tak skal du have, Uwe. Okay.